Carnavallo. Er du ved at være klar? Det er børnekarneval lige om lidt. Nej, du er ikke klar. Er det fordi, du er i dårlig form? Ja, ved du hvad, jeg skal nok hjælpe dig. Skal vi starte med at varme lidt op? Rundt med kroppen, hvor du kører rundt i en cirkel. Ned i squat. Flot. Og igen. Nej, hvor er det godt. Kan du lave det, der hedder en sprællermand, hvor du hopper ud og ind? Ja, flot. Nu skal vi lige have trænet din biceps lidt. Godt det der. Sådan. Nemlig frem og tilbage. Nu skal vi have sved på panden, så vi hopper op og ned i armstræk og hoppe op. Og lille klap. Er du klar? Vil du ikke det? Så skal vi lige have trænet armene også, så du er klar til at high five alle børnene nok også. Ned og op. High five. Yes. Og den anden. Ja. Så er vi klar til karneval, ikke? Ja. Vi ses til børnekarnevalet.